Strøm, det er blevet dyrt. Cirka 3 kroner per kilowatt-time. Men hvis du har en elbil eller en plug-in hybrid, så kan du få rabat på den strøm. Men hvordan foregår det? Det ser vi på i dag. Programmet præsenteres af OK Ladepakke. Start dagen med fuld batteri. Når bilen den skal lades op, så er der i praksis 3 måder at afregne på. Martin, kan du grise dem op for os? Det kan du tro. Den første mulighed det er, at man betaler for strømmen helt almindeligt derhjemme, som i øjeblikket koster knap 3 kroner per kilowatt-time. Vil det sige, at strømmen så koster det samme, som hvis du bruger dine brødrester? Lige præcis. Det er det samme. Okay. En anden løsning det er et flat rate abonnement, som flere udbydere har i dag. De koster i øjeblikket omkring 800 kroner per måned. Og så er det lige så meget strøm, du overhovedet kan bruge, både derhjemme, men også når du er på lang tur. Så er der den tredje mulighed, at det er at få afgiftsrefusion for den strøm, man bruger derhjemme til opladning af sin elbil. Det er i øjeblikket 1,12 kr. Per kilowatt-time. Er det sådan en slags rabat, man får på strømmen, eller hvordan? Absolut. Det er refusion af den afgift, som man betaler for strøm i Danmark. Når OK måler, hvor mange kilowatt-timer, der er løbet gennem den her boks, så refunderer de 1,12 kr. Per kilowatt-time, der er løbet gennem boksen, uanset hvad du har købt strømmen til. Og det tager de noget for, eller hvordan? Man har typisk et serviceabonnement, for det får du fuld service på boksen, men også den her afgiftsrefusion. Okay. Og hvis der går noget galt med boksen, så skal de fikse den. Så det er en del af en samlet pakke, kan man sige? Ja, det er det. Okay. Martin, forudsætter den her refusion, at du vælger et bestemt elselskab, eller kan du bruge dit eksisterende? Det kan du tro, man kan. Du kan blive et hvilket som helst elselskab. Du kan købe den hos OK, du kan købe den hos Andel, du kan købe den hos Modstrøm, alt muligt andet. Det bestemmer man selv. Men hvad nu, hvis jeg går i Tansen eller Bauhaus og køber min egen boks? Kan jeg så ikke få refusion? Ikke hvis du bare bruger den almindelige strøm derhjemme, så kan du ikke få refusion. Men hvis du vælger at tilknytte en ladeoperatør, så kan du sagtens få det. Men du har jo købt din boks selv. Jeg har købt min boks selv, og så har jeg gået ud og fundet en operatør og få dem til at give mig afgiftsrefusion. Efter den oplevelse vil jeg absolut anbefale, at man køber boksen hos operatøren. Lad mig sige det sådan. Ja. Det var en super bøvlet proces. Så som almindelig forbruger, hvad gør man så? Så vælger man en operatør og sørger for at få leveret boksen fra operatøren. Okay. Og få refusion gennem den her operatør. Det er meget nemmere. Martin, hvad nu hvis jeg har mit eget firma? Kan jeg så få refusion? Ja, det kan du godt, men det skulle være meget kompliceret at få det sat op. Super bøvlet. Ja. Lad os lige få en afgiftsekspert på banen. Jeg hedder Rune Grøndahl. Jeg er specialist inden for afgifter og automotive. Hvis du har dit eget firma, kan du godt etablere en ladestander igennem firmaet. Men det er altså noget kompliceret at træde ind i de her regler omkring afgiftsrefusion. Du skal også skille dit firma og din privat ad, så der er flere opmærksomheder i den relation. Det er desuden svært at få refusion i 2 andre tilfælde. Når man har et elopvarmet hus eller for eksempel solceller på sit tag, så kan det betyde, at man ikke betaler fuld elafgift. Og det kan være en udfordring i forhold til den refusion, som en ladeoperatør kan tage på vegne af dig. Reglerne hænger nemlig sådan sammen, at man kan ikke søge mere afgiftsrefusion end den afgift, der reelt er betalt. Martin, til sidst, der skal vi lige finde ud af, hvornår kan det betale sig at vælge en af de 3 metoder? Hvis man ikke kører ret meget, f.eks. under 3.500 km, så skal man bare betale med den almindelige strøm derhjemme. Og kører man fra cirka de der 3.500 op til 25.000 om året, så er det refusion, der nok er den rigtige løsning. Og kører man mere end 25.000, jamen så er der et flat rate abonnement med de nuværende priser attraktivt. Men afhænger det ikke også af, hvor du lader? Helt sikkert, det gør det, og det er derfor, det er lidt kompliceret. Hvis man lader mest derhjemme, så er det mest attraktivt med en refusionsordning. Og hvis man lader en del på farten, jamen så er det en flat rate løsning nok den rigtige en del tid. Okay. Og når man har været elbilejer et stykke tid, så finder man ud af, at man faktisk lader utrolig meget derhjemme. De her moderne elbiler, der har relativt god rækkevidde hjemme, så er refusion i mange tilfælde meget attraktiv. Og ved at have sådan en refusionsordning her, så stiller det også en frit til at vælge de ladestandere ude i byen, der nu passer til det sted, man er lige på det tidspunkt. Det giver mening, så du skal ikke holde i kø og vente på en klæver, hvis der er en E.ON fri, for eksempel? Det er det. Så har man mulighed for at vælge nu, hvor der kommer så mange nye operatører, som der gør i øjeblikket. Så, nu håber jeg, du er blevet en lille smule klogere på, hvordan det her refusion, det virker. Vi ses om 14 dage til næste episode af Bilbasen Strøm.